Hvad er følelsesmæssig udvikling? Det vil jeg lige spænde en ende over de næste par minutter. Når vi spørger os selv, hvad er motorisk udvikling, så er der jo straks et ordsprog, der kommer ind i os, nemlig, man skal kravle, før man kan gå. Hvis vi starter i skolen, så er lærerne meget optaget af vores kognitive udvikling. Det vil sige, hvad er vores standpunkt der, hvor vi er? Hvad har vi brug for til vores nærmeste udviklingszone? Et godt liv, Vygotsky-begreb. Hvad har vi brug for til vores nærmeste udviklingszone for ligesom at hæve vores læringsniveau fra et sted til det næste? Og det er på en måde så nemt at forstå, når det handler om motorisk og når det handler om kognitiv udvikling. Noget af det, som jeg selv har undret mig over, det er, hvorfor den her logik, den meget ofte forsvinder, når det handler om følelsesmæssig udvikling. Hvorfor er det ikke også sådan i følelsesmæssig udvikling, at vi skal kunne kravle, før vi kan gå, og vi bliver nødt til at finde vores følelsesmæssige niveau for ligesom at vide, hvordan går vi ind og stimulerer videre ud fra nærmeste udviklingszone i forhold til følelsesmæssig udvikling. Dybest set var det mit incitament for overhovedet for nogle 30 år siden at starte det, der hedder neuroaffektiv udviklingspsykologi. Altså en måde at forstå, hvordan vores hjerne, den har behov for stimulation, fordi vi har en utrolig brugervenlig hjerne. Den har brug for stimulation, for at vi kan modnes, for at vi kan udvikles, og den stimulation skal meget være tilpasset nærmeste udviklingszone. Vi har 3 vigtige læringsdomæner: det motoriske område, det kognitive område, og så det neuroaffektive har fokuseret på, nemlig det følelsesmæssige område, for at udrede, hvor er det her menneske henne i sin følelsesmæssige udvikling, og hvad kan vi gøre for at støtte og hjælpe den udviklingsproces, den modningsproces, for at udvikle for eksempel empati og indlevelsesevne, og i det hele taget det, vi i dag kalder for trivsel.